ham. Ej, George Clooney, jeg synes, han er lækker. Skat, prøv lige at stille, jeg skal se, at den scene, den er skidt. Men han er sådan klassisk smuk med sådan en lille strejf af italiano, uden der sådan går fuldstændig slik hår i det. Så du kan have lækker? Jo, han er meget lækker. Altså, hvis man altid er en slags skat, altså, jeg ved det ikke. Hold op. Du kan nok sige, om du synes, han er lækker, uden sådan at føle dig truet på din egen maskulinitet. Du, altså, hvor homoangst har man lov til at være? Det har ikke noget med homoangst at gøre. Altså, hvis du spørger mig, om jeg ville knippe med ham, hvis jeg var bøse. Ja, det ville jeg sikkert. Vil du knippe med hende der, hvis du er lesbisk? Hej. Hun er jo asiat, altså. Ja, og hvad så? Nå, det var bare, jeg troede ikke, du tænkte på asiater. Det har du altid sagt. Nu er det ikke mig, vi snakker om. Nu snakker vi om dig. Vil du knippe med hende der, hvis du er lesbisk? Ej, det er lidt tykt det der, det kan du godt se. Hvor er det gennemskueligt. Her har du gået i alle de her år og sagt, du ikke tænkte på asiater. Og så alligevel så har du gået og savlet over hende der, den der, hende der Susanne, hende der med de stramme bukser, det der lange, sorte, blanke hår. Hvem for fanden? Hende der, vi boede ovenpå, det er i Revenlåsgade. Hende der, det der fuldstændig udsultede jura-klon pige. Hende der med Burberry-tørklæde og alt det der læbste for de der helt smalle læber. Det synes du var lækkert. Skat, det er mindst 14 år siden, vi boede der. Ja, og så i al den tid, så er du bare gået og savlet over hende. Så er du gået og savlet over hende, tror du ikke, jeg kan huske. Ved du hvad, jeg kan faktisk godt huske det. Godt huske det. Den der dag, hvor du skulle til fodbold, og så lige pludselig går der 2 sekunder, så hører man de der mærkelige lyde ned fra hendes lejlighed. Men jeg tænker bare, det kan jo ikke være dig, for du tændte jo ikke på asiater. Ej, hvor er det altså for meget? Men hvad, hun hedder slet ikke Susanne. Det var da ikke sådan, hun var gift, og hun havde en baby eller noget. Nå, okay, flot. Ej, hvor er det altså mærkeligt. Så sidder man hjemme i sin egen stue, lige pludselig føler man sig totalt utilstrækkelig og ulækker og usexet, bare fordi man ikke er en gravid asiat. Altså.